Vi skal snakke efterisolering af loft uden dampspærer. Vi tager udgangspunkt, fundamentet for det, jeg går igennem i den her video, kommer fra det, der hedder BygErfa, byggetekniske erfaringer, efterisolering af loftkonstruktioner uden dampspærer i ventileret tagrum. Så i det store, så det indhold, vi skal gå igennem, det er, at de krav, der er til, at vi kan efterisolere, det er det første, det er, den eksisterende loftkonstruktion kan bedømmes som værende lufttæt. Tagrummet er ventileret i overensstemmelse med gældende retningslinjer. Efter isoleringsarbejdet hverken nedsætter loftkonstruktionens lufttæthed eller ventilation af tagrummet. Hvis I kan lide den her slags indhold eller ejendomsinvestering, så husk at subscribe til vores kanal. Jeg hedder Palle, men lad os komme i gang med indholdet. Så det starter med, når vi gerne vil efterisolere et loft, det er, at vi skal lave en inspektion af hele konstruktionen. Så det vil sige, at man går ikke bare op, ligesom en byggesagkyndig, der skal lave en tilstandsrapport, bare lige kigger rundt. Vi skal op, og så skal vi gå hele tagkonstruktionen igennem og inspicere denne. Så en af de ting, vi skal bedømme, det er jo, at den eksisterende konstruktion kan bedømmes som værende lufttæt. Så det vil sige, at der ikke er nogen revner, sprækker eller andre utætheder i loftkonstruktionen eller i taget. Vi skal tjekke rundt omkring loftklemme. Er der ligesom sådan en åbning, jamen så skal den selvfølgelig lukkes. Det er også en utæthed i forhold til det. Vi skal tjekke gennemføringer, rør og kanaler. Vi skal tjekke installationer. Vi skal tjekke lampeudtag. Vi skal tjekke spots. Der er selvfølgelig også noget med ulovlig el. Det er så ikke dækket af den her. Den handler kun om det her med efterisolering. Vi skal sikre os, at vi har lufttætte konstruktioner, så der ikke opstår kondens. Som vi kan se her på billedet, så er der kondens. Lufttæt konstruktion i forhold til den her vejledning, det kan være gipslofter, det kan være spartlede lofter. Der må ikke være nogen spalter imellem isolering og spær. Så det vil sige, at når vi har den eksisterende isolering, for eksempel, der ligger måske noget mineralul på loftet, vi vil gerne lægge granulat, så skal vi faktisk ind og kigge på, jamen er der nogle spalter imellem den her isolering, så skal vi lige flytte det her og ligesom få fyldt det her område op. Så må der ikke være nogen synlige tegn på opfugtning af loftrummet eller tagkonstruktionen. Ingen synlige tegn på skimmelvækst. Det kan nogle gange godt være en lidt vanskelig vurdering, så må man op på loftet, så kan man eventuelt i nogle tilfælde bruge termografering. Så vi var blandt andet ude hos en kunde, hvor de havde et indbygningskøleskab. Og fordi det var bygget ind, jamen, så skal det ventileres et eller andet sted hen, og så de her køkkenmennesker, der var ude og sætte det her køkken op, de tænkte, ej, det er jo nok ret smart bare lige at køre de her to ventilationsrør op på loftet. Så er der ventileret. Så da vi kom derud til kunden første gang, jamen, så var der jo skimmelsvamp i hele den her loftkonstruktion. Det var meget svært for mig at finde ud af, jamen, hvor kommer det her fra? Og det kom jo så fra de her to rør. Så faktisk det var det eneste, der var galt med den her loftkonstruktion. Det tog mig ret lang tid, så det var faktisk først med det termografiske kamera, at jeg var i stand til ligesom at finde ud af, jamen, hvor kom den her varme fra, som så var skyld i den her skimmelvækst, der var oppe i hele den her tagkonstruktion. Så vi har et billede af her, før det blev udbedret og ligesom blev ført op igennem taget. Det kan også være en rigtig, rigtig vanskelig vurdering, så her der er det sådan rimelig tydeligt med det termografiske kamera. Vi har noget varm luft, der kommer nedfra, går op i tagrummet. Det gør jo selvfølgelig, at tagrummet ikke er tæt, og det gør også, at der var skimmelsvamp i det her tagrum, som så skulle behandles. Man kan også gøre det, at man laver en røgprøve, det vil sige, at man går ud og leger en røgmaskine nedenunder, og så kan man fyre noget røg ind i det her hus, og så kan vi se, om der kommer noget røg op ovenpå. Igen, når vi så har den her røg, der kommer op, så er det nogle gange lidt nemmere at se det med det termografiske kamera. Man kan også kombinere det termografiske kamera med en trykprøve, hvor vi sætter noget tryk på huset, og så ser vi, om vi kan blæse noget luft op i tagkonstruktionen. Hvis man er i tvivl omkring det her med om loftet er tæt, og om der er skimmelsvamp eller lignende, jamen så anbefales det jo at søge rådgivning. I forhold til skimmelsvampevækst, så skal man bare være opmærksom på, at nogle gange så er skimmelsvampevækst ikke altid synligt. Så hvis man er i tvivl i forhold til, om der er skimmelsvampevækst, jamen så kan man få taget en skimmelprøve, eventuelt supplere det med en fugtmåling. Der er lidt forskel på det her med de her to ting, så man kan faktisk godt have skimmelvækst i en tagkonstruktion, uden at der er fugt.
Man kan også godt have fugt, uden at der er skimmelvækst. Fordi en fugtmåling er kun et øjebliksbillede. Det vil sige, at vi kan godt have en massiv opfugtning lige efter et regnvejr, men det tørrer så ud lige med det samme, fordi vi har den rigtige ventilation. Det gør så, at der ikke er skimmelvækst i tagkonstruktionen, men vi kan også have, at den her tagkonstruktion den bliver opfugtet, når det har været regnvejr i et par dage måske, og den her fugt så ikke kan komme væk, fordi det ikke er ventileret nok. Og det vil sige, at hvis vi går op og tager en fugtmåling på en dag, hvor det er tørt, jamen så får vi ikke noget resultat i fugtmålingen, men hvis man tager en skimmeltest, jamen så vil den vise, at der er skimmelvækst, fordi at skimmeltesten viser en historik, hvor en fugtmåling kun viser et øjebliksbillede. Nogle af de steder, der er rigtig, rigtig vigtige at tjekke, når man skal efterisolere et loft, det er blandt andet omkring skotrender, omkring grater, omkring gennemføringer og selvfølgelig over vådrum. Så det er nogle af de mest sårbare steder af sådan en loftkonstruktion. Så når vi efterisolerer et loft, så må efterisoleringsarbejdet hverken nedsætte loftkonstruktionens lufttæthed eller ventilation af tagrummet. Det er derfor, man opsætter vindstop. Det er også derfor, der er nogle krav til, jamen, hvor højt skal det her vindstop monteres i forhold til den type isolering, man installerer. Så hvis den type isolering, man installerer op på loftet, har en lav densitet, det vil sige, at det har nemmere ved at flyve, så skal vi have lidt højere vindstop. Det kan fx være nogle glasuldsprodukter. Hvis man har noget tung isolering, f.eks. råguld, jamen så kan det godt være, at vindstoppen kan være lidt længere ned, fordi det har lidt sværere ved at flyve rundt oppe i taget. Derudover så skal man selvfølgelig bruge sin sunde fornuft. I forhold til ventilation, så har vi et krav om, at hvis der er ventilationsspalter oprindeligt i huset, så skal de selvfølgelig være frie, de skal ikke være blokeret, som de er her, og så skal de bibeholdes. Det er derfor, vi sætter vindstop op, så man skal sørge for, hvis der er noget af det her ventilation, oprindelig ventilation i huset, der er blokeret, så skal vi fjerne blokeringen, så skal vi installere vores vindstop. Derudover så skal vi følge gældende retningslinjer i dag, så det skal vi sige, at vi skal ind og kigge på den her tagtype, så vi kan have en f.eks. et tag med en lav hældning, vi kan have et tag med en høj hældning, vi kan have tag på tagløsninger med mere andre forskellige ting. Og så skal vi kigge på, f.eks. her i billedet, jamen der har man puttet isolering op helt op i toppen af taget. Der må ikke være isolering, det har der aldrig måtte, så det her isolering skal selvfølgelig fjernes, før man kan efterisolere. Og så skal vi selvfølgelig sikre os, jamen hvis der er større krav til ventilation, end der egentlig var oprindeligt i den her bygning, jamen så skal vi etablere den her ekstra isolering. Når vi så er færdige med at isolere sådan et loft, jamen så skal vi, hvis vi har lyst til det i forhold til lovgivningen, så står der, at det anbefales, at man besigtiger den her tagkonstruktion 1-2 år efter, at der er blevet isoleret, eventuelt suppleret med en skimmeltest, for ligesom at se, jamen fungerer det her egentlig efter hensigten. I forhold til isoleringsmaterialer, så har vi to forskellige typer. Så vi har det, der hedder diffusionsåbne materialer. Der er ikke nogen forskel på, om man bruger den ene eller den anden type. Der er ikke noget, hvor man siger, jamen mineraluld er bedre, eller man siger, fordi det er fra råguld, fordi det er glasuld, fordi det er organiske materialer som papirisolering eller træfiberisolering. Der er absolut ingen forskel i forhold til lovgivningen. Der er ikke noget med, at det ene er bedre fugtteknisk end det andet i forhold til lovgivningen. Det er præcis det samme, om vi har råguld, glasuld, papirisolering eller træfiberisolering. Det eneste materiale, man skal være rigtig opmærksom på, når man gerne vil lægge det op på et loft, det er det, der hedder diffusionstætte materialer, og det er dem, der er celleplast baseret, og der skal man jo så sikre sig, at der ligger en godkendelse, for ellers er det absolut ikke tilladt at begynde at lægge plastik oppe på ens loft, og så er der nogle ekstra krav til dokumentation der. I forhold til de her organiske isoleringsmaterialer, så skal man passe på nogle gange, for der kan være større krav til, når vi gerne vil bruge organiske materialer, som f.eks. papirisolering, papirul eller træfiberisolering, der skal man henvende sig til dem, der leverer det her produkt, fordi vi har noget i forhold til det her med fugtgaranti og noget, der hedder dugpunkt. Hvis man er i tvivl i forhold til nogle af de her ting, jamen så skal man selvfølgelig installere en dampspærer oppe på ens loft. Det her, det var ikke alle punkterne i forhold til det, der skal være i orden, før vi kan efterisolere loftet, men det var noget af det. Jeg vil henvise til, hvis man gerne vil lære lidt mere om det, jamen så har vi jo så SBI-anvisningen 273 i forhold til tage. Byg ERFA, byggetekniske erfaringer, hvis man gerne vil have det. Hvis man har efterisoleret sit loft og gerne vil have det tjekket af mig, jamen så kan man kontakte os inde på cgenergy.dk. Vi tilbyder også
efterisolering. Hvis I vil se en video omkring de her krav i forhold til dugpunkt på papirisolering, så har jeg en video til det heroppe. Hvis I vil se en video med, hvordan man egentlig opsætter det her vindstop og lidt mere ligesom, krav i forhold til det, så har jeg en video til det heroppe. Ellers var det alt for mig. Hvis I har nogle kommentarer eller spørgsmål eller lignende, så skriv dem nedenunder. Hvis I kunne lide videoen, så giv videoen en like. Tak fordi I så med, og så må I bare have en rigtig